Hej og velkommen til Analyzer Survey Solution. Jeg har nu oprettet mit projekt, og jeg har kaldt det Fiktivia kundeundersøgelse. Jeg står her i fanens spørgeskema, og her i spørgeskema der kan jeg oprette tekstelementer og spørgsmål, som simpelthen udgiver selve mit spørgeskema. Og så kan jeg også redigere dem, simpelthen ændre teksten på dem, jeg kan rykke dem, og jeg kan også slette dem, hvis det er. Hernede i opsætning, der har jeg de her funktioner. Jeg starter med at oprette et tekstelement. Tekstelementet, det kan være en introduktionstekst, en afslutningstekst. Det kunne også være halvvejs igennem, til ligesom at motivere respondenterne til at gå igennem det her spørgeskema. Så det kan være velkommen til Fiktivia kundeundersøgelse. Så kunne jeg hernede i teksten skrive nogle uddybende kommentarer. Så kan jeg sige OK, og så opretter den mit tekstelement. Bagefter så kan jeg oprette et spørgsmål hernede ved at trykke på knappen spørgsmål. Det kunne være, hvad synes du om vejret? Så kan jeg fjerne sideskift her, og jeg kan vælge, om det skal besvares. Og hernede i spørgsmålstype, der har vi flere forskellige spørgsmålstyper. Lige fra et single spørgsmål, hvor man kan give et svar, til en matrice, hvor der er underspørgsmål, og for eksempel en skala. Også til fritekstfelter, som de her kommentarbokse, hvor folk kan uddybe deres mening. Jeg vælger bare single, siger frem. Og så her, der kan jeg angive nogle svaralternativer. Det kunne være godt, dårligt og ved ikke. Og så kan jeg også vælge designmuligheder her med alternativknapper eller rullemenu. Siger OK. Så på den her måde kan jeg oprette tekstelementer og spørgsmål, præcis som jeg har lyst til, i den rækkefølge, jeg har lyst til. Hvis jeg vil flytte på rækkefølgen eller slette, så kan jeg bare markere et, så kan jeg simpelthen vælge det her nede i bunden, flytte og slet. Jeg kan også altid vælge at trykke på et af mine spørgsmål eller tekstelementer. Og så her, der kan jeg simpelthen redigere i teksten. Jeg kan trykke frem, så kan jeg også redigere mine svaralternativer her. Når jeg har opsat mine spørgsmål og tekstelementer løbende, så kan jeg altid bruge testknappen hernede. Testknappen den giver mig en rigtig god idé, at det er mine respondenter vil se, sådan som de vil opleve mit spørgeskema. Og det giver mig altså mulighed for at simpelthen teste og trykke næste. Og så kan jeg se svaralternativerne her og trykke mig igennem på den her måde. Det er muligt at teste både på en PC-version, det er det, de vil se på en PC. Jeg kan også teste mobilversion. Det er simpelthen spørgeskemaet optimeret til mobile enheder. Jeg kan også altid teste designet ved simpelthen at gøre skærmen eller browservinduet mindre. Når jeg har opsat mit spørgeskema her med spørgsmål og tekstelementer, så kan jeg gå ned i design. Hernede i design, der kan jeg gøre spørgeskemaet til mit eget. For eksempel ved nede i grafik at tilføje et logo. Der ligger et transparent logo her, så kan jeg bare sige fjern. Og så kan jeg uploade enten via filesystemet, online filesystem, der er tilgængeligt på alle Analyzer-brugerkonti, eller uploade fra mit skrivebord. Så skal jeg uploade både til PC-version og til mobilversion. Og så kan jeg sige OK. Jeg kan også hernede ændre farverne. Der er simpelthen mulighed for at ændre 4 baggrundsfarver, 3 tekstfarver og en statusbar. Jeg kan vælge prædefinerede farveskabeloner, eller jeg kan bare trykke på redigere ud for en af dem. Og så vælge min farve her, eller skrive farvekoden hernede i bunden. Endelig kan jeg også vælge skrift, simpelthen vælge skrifttyper for min overskrift og min brødtekst. Jeg kan vælge, om logoet skal være placeret til højre eller venstre eller midten. Og når jeg har lavet alle de her designmæssige ændringer, så kan jeg nede i skabeloner gemme det som en designskabelon. Det vil sige, at jeg ikke skal lave det her hver gang. Jeg kan simpelthen gemme den op i mit online filesystem. Og så når jeg sidder i mit næste projekt, så kan jeg vælge hente egen, så hente min designskabelon på den her måde. Det påvirker altså ikke spørgeskemaerne, det er ren design. Jeg kan også vælge mellem nogle af de designskabeloner, vi har liggende herinde. Endelig ligger der også en testknap hernede. Testknappen er selvfølgelig for, at jeg kan teste spørgeskemaet, se hvordan det ser ud, teste simpelthen, hvordan mine respondenter vil se det, simpelthen ved at trykke næste. Så kan jeg se mine spørgsmål her, og jeg kan også på den måde teste mine farver, hvordan de virker.